Okay. Læringsmål til Luk samfundet op, side 106-109. Det første, jamen det kender I næsten allerede jo. Det er ord, begreber, slå op. Det er vigtigt. Hvad betyder for eksempel empirisk? Hvad betyder normativt? Hvad betyder græsrodsbevægelse? Der er sikkert mange andre. Det er bare eksempler. Altså, slå op. Et andet læringsmål, det er, at I skal kende betydningen af demokrati. Hvad menes der med det? Og i lektion, der er jo i hvert fald en opdeling i empiriske former og normative former. Hvad ligger der i den opdeling? Og den er jo igen delt op i direkte og repræsentativt. Der kan man fordeles nærmere på figur 6.3. De normative former, de er jo delt op i konkurrence, demokrati og deltagelsesdemokrati. Og igen, kigge nærmere på, forstå, kunne, vi skal kunne, figur 6.4 også. Et tredje læringsmål, det er valgmåden, som bliver omtalt. Der bliver snakket om forholdstalsvalg, og der bliver snakket om flertalsvalg i enkeltmandskredse. Der bliver ikke sagt så meget om det lige i det her afsnit, så derfor er I nødt til lige at slå op. Gå på nettet. Tag et leksikon. Endelig er der et fjerde læringsmål til den her time. Det er, at I skal kende forskel. Kende forskel på parlamentarisk demokrati og præsidentielt system. Igen, kig nærmere på figur 6.5. Forstå den og forklar den for jer selv. Det var målene til side 106-109.